hej, og så filmer vi sgu igen. Det bliver lidt sjovt i dag, fordi at Benny Olsen, han skal lave noget dans og noget andet til en gruppe, der hedder Skelet, og sangen, den hedder Hero. Og den er Benny Olsen, han synes, den er rigtig sjov, men jeg synes, den er lidt nogenlunde sjov. Men I får ham lige at se på her. I dag er han lidt sjov. Hej, det er så Mark Mikkelsen, der har spillet trommer før der. Og jeg kan faktisk godt spille trommer i videoen, men vi starter. Vi gør vi stemme. Nu er jeg lige klar igen, da. Jeg er Benny Olsen, okay. My faith today. I am just a man, not superhuman. Someone save me from the hate. It's just another war, just another failing torn. Just a step on the edge, just another day in the world waiting. I need a hero. I need a hero. I've gotta fight today to live another